Hej, hvem er du? Jeg er Jonas. Hvad laver du her? Jeg lufter min hund. Men, vil du smage den ultimative kanelsnegl? Ja, whatever. Den er lidt lækker. Synes jeg også. Den er ret ultimativ. Det er den ultimative kanelsnegl. Og du ved det. Ja. Jeg har lyst til den ultimative kanelsnegl. Du har lyst til at spise den? Du har lyst til at spise den? Jeg har så hårdt lyst til det. Du har rigtig lyst til at spise den, hva'? Ja. Du tager den bare. Det er ikke noget så voldsomt. Kanelsneglen er giftig, og jeg bliver nødt til at gå nu. Det må han gå af. Ja, han siger, spring med anklen for en... Nej! Hvad er der sket? Hvad er der sket? Jeg vil komme tilbage fra kanelsnegl til kræft. Klarer du den? Nej. Åh nej. Fuck. Jeg tror, han er død. Fuck op, mand! Der var engang en bager, der blev dræbt af en indvandrer. Men inden han døde, forbandede han hans kanelsnegle. Så må der jo være flere. De er spredt ud over hele Europa, og de kan kun blive destrueret, når bageren bliver hævnet. Det er der nogen, der må gøre noget ved. Hey. Hey. Der er nogle bager for nylig. Nej. Nej, jeg leder efter en, som har dræbt en bager for nylig. Ved du hvor det kunne være henne? Nogle steder? Jeg gætter på den. Derinde? Ja. Det tror jeg altså godt kan. Har du en gun, et eller andet på dig? Jeg har en magisk gun. Ja, en magisk gun. Jeg tror lige... Jo, tak. Det er gratis. Tak. Ses. Det er pizzabud. Wow. Ja. Jeg har hørt, at der skal være en indvandrer her, som der har dræbt en bager for nylig. Nu slapper du helt af. Er Kom det- med. er Kom det- lige med. Ja, jeg kommer med. Du skal ikke fuck med en indvandrer. Nej, Ingen kan stoppe mig og kanelsneglens forbandelse. Er det forstået, men jeg skal pisse noget så voldsomt. så er jeg bare det. Hvad så? Du skal skynde dig at dræbe ham meget hurtigt. Jeg Ja. har lige pistol. Ja, selvfølgelig. Tak. Yes. Se op, Godt klaret. Yes. Good.
din tur.